Så bliver jeg færdig med at pakke, og jeg tror, jeg husker det hele. Så nu går turen til Vesterlund for at mødes med Lars. Og derfra, jamen, så er det altså bare mod Kastrup, så vi kan få flyveren direkte til England og få det her teamløbseminar til at løbe af stablen. Hvordan går det med at være vejviser? For helvede til. Glad også. Ja, skuffet. Skuffet faktisk. Kan jeg bare helt ind i sjælen. Ej, no man. Viden er god jo. Ja, til gengæld. Kan du se det på mig? Det er godt. Hvad er det, Lars? Pepsi Max. Og det er der bare masser af. Det er godt. Jeg har ikke noget med en Pepsi. Der var den! Okay. Det er godt det her. Så er der altså Pepsi massage. Pepsi massage og Forberedelse. Code of Points. Det er godt. Det er det, der skal til. Kunne du høre det? Ja, jeg kan godt høre det. Skål. Så er vi her. Hvad sker der? Nu er jeg manden med kameraet. Du er manden med kameraet. Ja. Jeg skal zoome ud for dig, eller hvad? Du får det igen. Får det igen. Og en kort fornøjelse med det kamera. Hvilket der absolut intet er noget galt i. Vel? Så blev vi færdige med dag 1, som har været mega fed. Og alle trænerne har bare givet den fuld gas. Gymnasten har været nice. Oplæggene har været fede. Instruktørerne har givet den gas også. Så i morgen det bliver sindssygt fedt. Score will be here, exercise, forward something over there, and physical training down here. Det var en stor overraskelse, at rytmen skulle være på rytmegulvet. Ja, den er ny. Den er altså... Den er ny. Vi prøver noget helt nyt nu. Ja. Hvad skal du fortælle om, Oliver? Jeg skal fortælle om periodisering, og det her med at lave cykluser, der giver mening. Ja. Fedt. Spændende. Vi skal have Lars og Lisa med i baggrunden. Ja. Vi har netop sagt farvel til alle de trænere, der har været deltagende, og det har været 2 vanvittigt fede dage. Kæmpe læs, som instruktørerne har trukket her, ikke mindst Lisa, som har kørt 8 moduler med rytme på gulvet. Og indtil videre er viben i hvert fald super fed omkring også, hvad trænerne synes, de har fået med herfra. Så alt i alt har det været vanvittigt fedt at have teamløbseminar her i England.